er sigtet i Danmark for overgreb på sin hustrus barnebarn. Hun har været under 12. Hun siger, hun har set ham. Hvor fanden fører de os hen nu? Det ser godt nok lidt skummelt ud derinde, synes jeg. Det er det rigtige sted, Gregers, det er jeg sikker på. Om få timer, så kan jeg stå ansigt til ansigt med Pajbun Supar. De er jagtet af dansk politi. De står på Interpols liste. Mere end 45 personer efterlyst i hele verden. Blandt dem er nogle af Danmarks farligste kriminelle. Pædofile, voldsmænd, svindlere og mordere. De er gået under jorden. Det lykkedes dem at gemme sig. Indtil nu. Christian Bæk, politiets specielle overvågningsenhed. I årevis har han set, hvordan en lille kerne af mennesker har haft til held at undslippe politiets net, fordi de er stukket af til udlandet. Nu har han smidt sit skilt for at jage dem. Jeg bliver nødt til at finde det her studie. Han vil opspore de eftersøgte fra den danske Interpol-liste og konfrontere dem med deres flugt og handlinger. Hej, Christian Bæk, Dansk Fjernsyn. Jeg har lige lidt efter dig. Det her er Pajbun Supap. Han er 68 år gammel og har ifølge politiet i årevis begået seksuelle overgreb mod sit stedbarnebarn i Danmark. Pajbun Supap er eftersøgt via Interpol over hele verden. I næsten 5 år er det lykkedes ham at holde sig skjult. Men måske er det snart slut. For ifølge mine kilder skulle han nemlig befinde sig her i sit hjemland, Thailand. Jeg har i længere tid forsøgt at kortlægge Pajbun Supaps liv i Danmark. Men jeg møder hele tiden lukkede døre, og jeg kan stort set ikke finde noget om manden på nettet. Noget af det eneste, jeg har kunne se om Pajbun Supap, det er, at han har forladt Danmark i 2010. Derefter er der ingen spor efter ham overhovedet, hverken i Danmark eller i udlandet. Jeg kan ikke få adgang til politiets rapporter om sagen, så jeg er på egen hånd i min eftersøgning. Gennem telefonopkald, møder og research er det dog lykkedes at finde nogle oplysninger om Pajbun Supap. Familien Supap kom hertil for over 20 år siden og åbnede de første thai-restauranter i København. Det thailandske miljø er kendt for at være meget gæstfrit. Men når jeg spørger til Pajbun Supap og hans forbrydelse, er døren lukket. Familien ønsker ikke at tale med mig om Pajbun Supaps forbrydelse. Han eksisterer ikke længere for os, siger de. Pajbun Supap blev anholdt den 10. september 2010 og begæret varetægtsfængslet, men løsladt efter grundlovsforhøret. Han mødte aldrig op til det næste retsmøde, og det er grunden til, at han er eftersøgt i dag. Jeg er taget til Thailand. Her begynder min eftersøgning efter Pajbun Supap. Jeg har ikke mange spor at gå efter, men det lykkedes mig at få en udskrift fra retsmødet. Det her er en udskrift fra retsmødet i Københavns Byret. Og det, der fremgår det, er, at Pajbun Supap, han er sigtet for det, der hedder anden kønslig omgang end samleje. Han har forgrebet sig på sin hustrus mindreårige barnebarn i flere år. Ifølge sigtelserne fandt overgrebene sted både i Danmark og her i Thailand. Og det er altså krasse sager, det her. Jeg vil ikke gå i detaljer, men jeg kan bare konstatere, at overgrebene de har fundet sted i 5 år. Altså lang tid for et mindreårigt barn. Nu vil jeg finde Pajbun Supap og forsøge at få ham til at indse, at han skal tage sin straf. Jeg er taget til Pattaya for at møde Gregers, der ved alt om det thailandske system. Jeg kender ikke noget til Thailand. Der er sindssygt mange mennesker, sproget er fuldstændig uforståeligt, og det er utroligt svært at finde rundt. Derfor har jeg brug for hjælp. Jeg får mig for at mødes med en dansker, som bor her i Thailand. Gregers Møller hedder han. Han arbejdede rigtig mange år med at finde forsvundne mennesker her i landet. Jeg håber også, han kan hjælpe mig. Det er ham her. Pajbun Supap hedder han. Han er sigtet i Danmark for overgreb på sin hustrus barnebarn. Hvor gammel var pigen? Hun har været under 12. Okay. Så det er en alvorlig sag. Hvordan ser thaierne på det her med de ældre mænd fra Vesten, der kommer ned og finder nogle unge thaier?
De ser meget alvorligt på børnesex. 40% af de prostituerede i Thailand er under 18 år. Hold da. Det føles absurd at gå i den her gade med så mange tilsyneladende mindreårige piger og tale om seksuelle overgreb. Mens børnene er små, så går opkøberen ud i landsbyen og giver forældrene et lån. Og så siger de, at vi kommer tilbage, når hun er moden, og så skal hun ind og arbejde pengene af. Der er langt flere thailandske mænd, der er interesseret i sex med børn, end der er udenlandske mænd. Det er typisk noget, som foregår meget i det skjulte. De vil ikke gå ned ad gaden med en børneprostitueret. Så sådan en som Pai Boon her, han går ikke ned og vælger sig en her nede i gaden. Det kan han ikke. Nej. Sandsynligheden for, at jeg finder Pai Boon her i Pattaya, er lige nul. Sex med børn vil altid foregå i det skjulte. Så altså, jeg har set nok på en. Har de fik set før? Nej, jeg synes, jeg har set mere end rigtigt. Vi har forladt Pattaya og er taget til hovedstaden Bangkok. Her vil jeg opsøge det centrale folkeregister. Jeg har kun Pai Boons fødselsdato og navn. Det er temmelig sparsomme oplysninger, men jeg håber, de kan lokalisere ham. Jeg har ingen idé, om de vil udlevere oplysninger, når jeg kommer som en privatperson og spørger efter data på en person, der er internationalt eftersøgt af Interpol. Så når vi kommer til, kan du så ikke prøve at forklare ham lidt om, at det er Pai Boon Subhab, og vi har kun hans fødselsdato, og om de kan hjælpe os med at finde ud af, hvor han bor? Jo, naturligvis. Hvad siger han, Gregers? Hvad siger han? Du bliver nødt til at fortælle mig, hvad han siger. Jeg kan ikke engang se på medarbejderen, om han vil hjælpe, eller han afviser at finde Pai Boon i systemet. Forstår jeg. Jeg aner ikke, hvad han siger. Gregers, hvis du kan oversætte ind imellem til mig, så vil jeg rigtig gerne. Jeg kan kun håbe på, at det lykkes Gregers at overbevise medarbejderen om, at udlevere Pai Boons adresse. Han forklarer det jo. Det er jo meget kompliceret, og det har lange udsigter. Ja, det kan jeg nemt forføre. Får ikke mere ud af det mere. Han har tydeligvis nogle oplysninger om Pai Boon, men han kan ikke, eller vil ikke fortælle os om det, desværre. Okay, thank you. Jeg troede sgu lige, han ville hjælpe os der et øjeblik. Det var han, det er også på vej til. Han var meget, meget velvillig. Det er jo. Men ikke velvillig nok, desværre. Jeg kan ikke bryde loven. Nej, nej. Jeg havde bare håbet, han havde gjort det alligevel, for vores skyld. Ja. Yeah. Jeg er på bar bund i min eftersøgning. At de oplysninger, jeg skal bruge om Pai Boon Subhab her i Thailand, dem kan jeg ikke bare få. Folkeregisteret her i Thailand vil ikke hjælpe mig. Hans familie i Danmark vil ikke tale med mig. Jeg har intet at gå efter. Jeg aner ikke, hvilken by jeg skal opsøge. Om han har familie eller venner her i Thailand. Hvis Pai Boon er i Thailand, finder jeg ham kun, hvis jeg tilfældigvis møder en, der kan føre mig direkte til ham. Jeg er nødt til at gå udenom de officielle registre og finde på noget helt andet. Alt jeg har at gå efter er et 5 år gammelt billede af Pai Boon. Jeg har intet at gå efter. Christian, jeg har en svag mulighed. Jeg kender en, der arbejder i statsadministrationen, som måske kan overtales til at åbne systemet og kigge i det. Jamen prøv at, hvis hun kan det, det ville være fantastisk. Ja, hvor de kan. Ni kan ikke nok have op.
Hvad er det, vi gerne vil have at vide? Jeg vil gerne vide, om han har noget familie eller et eller andet, der kan lede os til ham. Pejbuen. Super. Kom. Kom. Kom på mig, kom. Hvad så, Gregers? Ja. Ja? Hun sagde... Du ser glad ud. Ja, men hun sagde, at hun ville godt tjekke, hun ville ringe tilbage. Okay, nå, så hun har ikke. Hun kunne ikke lige sige noget. Hun skal tjekke det, ja. Og så vil hun ringe tilbage. Ja, så var det kaffe om. Kaffe om. Liang. Super. Hun giver et eller andet navn og adresse på en, der hedder et eller andet med Liang. Liang Supap. Kop kun mag, he. Kop kun mag, he. Din kop kun mag, kop. Så var det kop. Hvad så, Gregers? Du har skrevet noget. Hvad har du fået? Det, som hun siger, er, at hun har ikke noget på Pejbun. Nej. Hun har opdaget, at hans fars navn står i systemet. Så hans far hedder Liang, og så Supap det efternavn. Ja. Og han har en adresse, der hedder 13 Mo 5 i Lam Lukar. Sådan. Så er der noget at gå efter. Nu har jeg endelig et spor. Pejbun Supaps far bor 2 timer herfra. Jeg synes, det er helt vildt lige nu at tænke på, at om få timer, så kan jeg stå ansigt til ansigt med Pejbun Supap. Jeg kører mod Lam Lukar, hvor Pejbuns far har adresse. Jeg troede, at det, at vi havde en adresse, betød, at vi bare kunne køre derhen. Men det viser sig ikke at være så enkelt. Vi skal ind på det lokale posthus, fordi en adresse her i Thailand, det er ikke det samme som i Danmark, hvor man både har vejnavn og vejnummer osv. Her der er det mere et område, men ind på posthuset, der ved de, hvor huset præcis ligger. Vi må ikke have fotografen med ind. Men derinde finder jeg en medarbejder, der er villig til at hjælpe mig. Han tegner hurtigt en tegning, der skal føre mig frem til farens adresse. Men det afgørende er altså, at vi er cirka ved kanal klong 6. Okay. Det var ikke det nemmeste besøg på posthuset, jeg har været med til. Men jeg tror, jeg har fundet ud af, hvor farens adresse ligger. Jeg har fået det her kort. Det var noget med nedad, og så skulle der komme en katolsk skole. Lad os se, om det virker. Det er altså det her håndtegnede kort, som skal lede mig til Pejbun Supap. Det her lille udsnit af en by på over 12 millioner mennesker. Det synes jeg er lidt vildt at tænke på. Et eller andet sted omkring skolen skal du lave en udvinding. Og så skal du ned ad den, der ligger lige ved siden af skolen. Og så skal vi bare finde hus nummer 13. Eller rettere sagt, det der engang var hus nummer 13. I dag ved jeg ikke, hvad det hedder for et nummer. På mit hus derhjemme, der har jeg 2 numre. Jeg hedder 27 og 85. Der er ingen andre, der kan finde mit hus. Fordi uden på døren, der står der 85. Jeg vil ikke engang bruge en GPS. Det er vel heller ikke blevet opdateret sådan. Vi må simpelthen spørge os frem. Jeg håber virkelig, at jeg er på rette vej. For i et land, hvor et krakskort erstattes med en tegning, bliver det sin sag at finde frem til Pejbuens far. Prøv lige at se dernede for enden af vejen. Ifølge tegningen skulle Pejbun Supaps fars hus ligge for enden af den her vej. Jeg ved ikke, om ham nede på posthuset, han har bildt mig et eller andet ind for at slippe af med mig. Hvad er det her for noget? Det kan da godt være, der er ligget et hus her engang. Det gør der da ikke mere i hvert fald. Skulle det jo være Pejbun Supaps hus der? Der er ingenting. Der er intet hernede, hvor han fra posthuset siger, at det er. Det kan ikke være her.
Det er det. Det må være en sidegade et andet sted. Det der område, det må så være derovre, hvor der er den port. Altså den der skidt, det kan være en god tænsk. Det her, det er midt ude i ingenting. Der ligger sådan 7-8 hus her, pakket sammen. Og alle de store kigger på, at jeg lige har kørt ind hernede, så der er ikke noget med at være hemmelig her længere. Jeg kan kun håbe på, at tegningen faktisk har ført os frem til Pai Buhns fars adresse. Kan du ikke prøve at spørge dem, om det er det rigtige sted, vi er i forhold til de papirer? Jo, hvis jeg bare lægger det i sammen. Han siger, at det er ikke 13, det er 11. Det er 11, okay. Ja, 11. Okay. Kan du prøve? Han kan vel sip sammen, når I må har. Hvad siger han? Er det derovre? Han siger, det derovre, der er 13. I det der lille faldfærdige skur der? Ja. Kappel. Okay. Vent lige 2 sekunder. Ja. Gider du spørge ham, om han kender Pai Buhn her? Ja, det gør. Selvom jeg leder efter faren, tager jeg chancen og viser billedet af Pai Buhn. Han kunne jo være her i byen. Hvor er henne? Nej, kun i mig. Er det det? Jo, godt, hvad? Hvad siger han? Gregers. De står og diskuterer det. De ved det ikke. Ham, der står lige ved til højre for mig, bliver ved med at insistere på, at jeg skal fortælle ham, hvad jeg skal spørge ham det for. Jamen, det er fordi, vi leder efter ham. I siger, at han ser sådan lidt bekendt ud. Okay. Jeg tog herhen for at lede efter faren. Men nu viser det sig, at Pai Buhn muligvis er her. Tænk, hvis han gemmer sig hos faren. Hallo. Så var det ikke ham. Jeg holder den til mig, den? Ja, det gør den. Hold da kæft. Hun siger, at den vipper lidt, men den holder. Så tager vi skoene af. Så håber jeg godt nok ikke, at han stikker af, så skal jeg ud og løbe på strømpefødder. Ja. Gider du prøve at spørge hende, om det er det her hus? Nej. Ja, jeg går, kom på ja, han vil gerne have billedet af... Ja. Det er billedet af Pai Buhn. Nej. Gider du spørge dem, om de har set ham før? Og så kan du forklare dem, det er sønnen til ham, der boede her, den gamle mand. Kan du tage mig her? Du kan fortælle, at ifølge det her papir, så skulle hans far være ham, der havde boet her i huset. Liang, superb. Jo. Jo, nej, bare ni. Bare lige. Kongen har taget din arle af. Lad kun lige, kom ikke ham eller hvad, hva'? Den lu kong, kong kun ja. Gregers, hvad siger det? Jeg får at vide, at faren Liang er død. Men det skal ikke forhindre mig i at lede efter hans søn, Pai Buhn. Så det er det rigtige sted, vi er. Det er et rigtigt sted i forhold til det her papir. Okay. Hun siger, at han har et barn. Hun har aldrig set det barn, men hun ved, at han har et barn, som boede i udlandet. Men hun har aldrig set det barn. Nej. Og det er jo så Pai Buhn. Den kone, der står her, var Liangs kone, og hun er datter. Ja. Af Liang. Så det er Pai Buhns halvsøster. Det ved jeg. Ja. Nu er der en, der meget gerne vil se billedet her. Øjeblik. Der er en, der nærmest flår det ud af hænderne på mig her. Nå, mig tak. Denmark. Det er ren kaos. Der er mennesker overalt. Alle samles for at se, om de kender ham. Og folk snakker. Og der var man bare hej ved løg, eller man ikke rammer løg. Tak. Man peger ved løg, eller man ikke rammer løg. Han er fundet, han er taget afsted, og han er aldrig kommet tilbage hertil. Nej. Okay. Så de ved ikke, hvor han er. Men lad gøre det i Europa. Det er nitte, det nok, familien har ikke set Pai Buhn i 20 år. Men der må være andre her i Thailand, som ved, hvor Pai Buhn befinder sig. Kan du spørge ham, om han har nogen idé, om han har familie andre steder her i Thailand? Kom i. Hun kan bare komme i. Manden fortæller, at Pai Buhn har en storebror, der hedder Pai Rat. Hvad siger de, Kringes? Ben, Gregers, du bliver fandme nødt til at fortælle mig, hvad der foregår. Jeg aner ikke, hvad der sker. Hun står og leder efter et navn på et sted. Hun siger det samme hele tiden. Okay. Hun siger et sted i Bangkok, der hedder Lom Gao. Thao Minbuli. I nærheden af Minbuli. Det er ren mulig pyg, så de her ting er stjort. Det er sikkert, det er rigtigt. Så han bruger efternavnet Superb også. Ja.
Så hvis vi kan finde en lum, en der bor i Lumgav, i Minbury, som hedder Pairat Supab, så er det storebror til ham. Og han skal så være 69-70 år. Ja. Det var en forvirrende oplevelse, det her. Men jeg fik et gennembrud. Pai Boon har en storebror, der hedder Pairat. Han bor i Minbury. Familien har oven i købet givet mig et telefonnummer til ham. Men jeg tør ikke ringe til ham. Tænk, hvis han advarer Pai Boon. Den eneste måde, jeg kan finde frem til storebroren Pairat, er ved at tage til Minbury, hvor han skulle bo. Jeg satser på, at det lokale folkeregister her i byen har andre procedurer end i Bangkok, hvor jeg ikke kunne få informationerne. Jeg håber, at I inde på det lokale distriktskontor kan give mig adressen på Pai Boons storebror. Måske bor Pai Boon der? Så var det ikke her. Den der ikke er en TV i Danmark. Nej, Irland. Nu er lederen lige gået ind for at undersøge, om vi må filme herinde, og om vi må spørge efter Pai Boons storebror. Fordi vi har ikke de officielle tilladelser, som man skal have. Må jeg prøve at se stavemåden på Thai? Det var hende, der skrev det ned. Det er hendes skrift, ja. Men det er svært at tyde, om man får tilladelse til noget, fordi de smiler og er høflige, og så risikerer man alligevel bare at få en omvendelse. Ja, præcis. Ja. Så var det ikke herfor. Så var det ikke herfor. Niko, det var en fantastisk hej. Hvis Pai Boon Supabs storebror, han bor i det her kvarter, som vi har fået at vide, han gør, så har de altså oplysninger her. Ude hos Pai Boons familie, der var der en af kvinderne derude, der skrev navnet ned på storebroren, på Thai. Og det er det, jeg håber, de kan finde ham ud fra. Det ene navn, det er faktisk det eneste, jeg har på ham. Pai Boon. De har ham. Hvem er det? Det er broren. Det er Pai Boon. Kan du spørge mig, om jeg lige må tage et billede af ham? Ja. Hvem det gør du bare? Det er Ben Supab, eller? Ja. Kan I se, hvor han bor? Han bor stadig ikke her i kommunen. Nej. Han bor i en helt anden kommune, så familien har altså taget fejl. Men de har alligevel fundet ham i systemet. Okay. Jeg møder dig. Jeg synes, vi skal sige tak. Vi har fået mere end rigtigt. Det er godt. Thank you. Kom, kun mig, Kasper. Kom, kun mig, Kasper. Okay, de havde altså adressen på Pai Boons storebror. Men det var ikke her i området, han bor, som familien troede. Men derimod langt nordpå. Fire og en halv time senere er vi fremme i Kampeng Phet. Jeg befinder mig igen et sted, hvor der ikke findes et kort over byen. Den eneste måde, jeg kan finde frem til storebrorens adresse, er ved at få et postbud til at lave en tegning. Lige nu der prøver vi at finde et posthus i Kampeng Phet. Så det må ligge herinde. Hvad sagde den? Der ligger et posthus der. Du spørger mig om adressen her, om han kan vise os, hvor hen det er. Hvor var et panti i dag med? Der var mit 10 jo en her. Jeg vil lige vente med en, som kunne det bedre. Hvis det skal lykkes mig at finde Pai Boon Supab, er jeg fuldstændig afhængig af, at medarbejderne kan forklare, hvordan jeg kommer frem til hans bror. Rauke Yutini i Shema. Ved de virkelig ikke, hvor det er? For ham er det nemt. Men thailænder har mange gange meget svært ved at forklare en vej. Altså, han vil starte med at sige, ved du, hvor det er? Mm. Og det er tæt ved det. Og det gør det altså ganske kompliceret. Ja, det må jeg nok se. Ved sidevejene? Det er rødt lys. Det er rødt lys. Hvor er det, ikke? Hvor meget her lå? 5 kilometer. Efter det rundt, efter det lys der. Ja. Når vi er kommet fra det kryds der, så kører vi 5 kilometer. Den vej der. Og først kommer vi ind i landsby 13, så kommer vi til landsby 14, og så det kommer vi til landsby 16. På højre hånd er der en skole. Ja, okay. Kun mig, Kaffe. Det er det første, vi skal huske. Jeg fik et kort med storebrorens adresse. Og jeg kan kun håbe på, at tegningen fører os frem til den landsby, hvor Pai Boons bror, Pairat, bor.
Jeg havde fået at vide, at cirka 5 km fra det store kryds, der skulle ligge den vej, vi skal ned af. Problemet er bare, at triptælleren i bilen, den virker ikke. Så jeg aner ikke, hvor langt vi har kørt. Der, den spørger jeg til. Hallo? Se på. Nakon ind. Ja, Nakon ind. Det er her. Det viser sig, at vi helt tilfældigt er stoppet i den helt rigtige by. Manden tilbyder at tage os hen til landsbyformanden. Der er den eneste i byen, der kender alle adresserne. Er det landsbyformanden, ham der? Ja, åbenbart, ja. Det havde jeg ikke lige troet, han så sådan ud. Hvor var det ikke ham? Landsbyformanden har tegninger over hele byen, og han tilbyder at finde frem til adressen på Bajbuens storebror. Han har fundet storebrorens hus. Altså huset, hvor den eftersøgte storebror, han bor i, det ligger lige hernede. Det ved vi, hvor er. Tænk, hvis han skjuler sig af storebroren. Jeg kan være helt tæt på manden, jeg jagter. Pajbuen Supap. Eftersøgt for at have forgrebet sig på sin kones barnebarn gennem flere år. Hvis Pajbuen er i byen, kender de ham helt sikkert. Jeg tager risikoen og håber, at de ikke slader. Hvad siger hun hende, da hun står og visker? Hvorfor er der ikke her? Nej, det må hun så ikke gentage. Hun kører hen med, ikke? Kører I? Hun siger, hun har set ham. Hvad siger hun, Gregers? Vi prøver på at identificere ham. Hun siger, det er en, og han siger, det passer ikke. Men jeg tror på, at hun siger det rigtigt, for hun havde dårlige nerver, da hun så billedet. Det er slet ikke i tvivl om. Det, hun siger, at det er en, som bor i et hus, hvor hun kender en. Hør på det. Okay. Jeg skal lige holde øje med hende der. Hvorfor går hun? En kvinde kan altså genkende Pajbuen på mit foto. Det giver mig blod på tanden. Tænk, hvis Pajbuen er her, i sin storebror Pajrats landsby. Pajbuen Supap. Dem har på Chaikuni. Der går om, og I sagde bare, at hun kører i hænden, hva'? Okay. Endnu en kvinde genkender Pajbuen og prøver at komme i tanke om, hvor hun har set ham. Nu er der to kvinder, som har sagt, at Pajbuen Supap, han er her i byen. De ved ikke hvor, men de siger, han er her. Men han har set ham. Han nikkede og virkede ret sikker, ham med den røde skjorte. De siger, så må det jo være en familiemedlem til Pajrat, og så siger de, nej, det kan det ikke være, for ham vi tror, det er jo ikke et familiemedlem. Vi aner ikke, hvad han har bildt dem herinde ind. Selvom jeg selv føler, at jeg er så tæt på ham, så har jeg ikke en chance for at finde ham, hvis ikke de hjælper mig. Tanja, siger han. Han hedder Tanja. Endelig er der en, der har mere information om ham, som alle formoder er Pajbuen. Han er lige kommet tilbage i går aftes. Okay, her til byen. Her til byen. Hvis beboerne har ret, kalder Pajbuen sig nu for Mr. Tanja. Og der er kun ét sted, han vil gemme sig. Og det er hos sin storebror. Så måske er Pajbuen bare på besøg her i byen. Lige præcis det tidspunkt, hvor jeg er her. Ja. Hvis Pajbuen er der, vil han helt sikkert ikke tale med mig. Lad os komme derned. Og derfor beder jeg om en kort pause ved bilen, så jeg kan tage skjult kamera på. Jeg sætter lige den her op først, så jeg kan høre, hvad der foregår, hvis nu Pajbuen han lige pludselig låser sig inde, og jeg skal ind alene efter ham. Nu kører det skjulte kamera. Hvis det er, at det store kamera det lige pludselig forsvinder, så må jeg filme resten på det her. Jamen, kan jeg lade godt lade det. Han kører foran. Du kører bagefter ham. Efter lang tids søgen er vi endelig på vej til broren, til den mand, jeg jagter. Pajbuen Supap, eftersøgt for at forgrebe sig på sit stedbarnebarn. Det er det hus derinde? Det hus derovre. Vi får at vide, at huset ligger længere fremme. Lad os gå over og snakke med dem, der bor derovre. Vi går over. Okay, thank you. Vi går over og spørger. Der bor nogen inde i huset, det kan jeg se. Der holder en bil. Var det ikke det hus der, Gregers? Var det ikke det hus der? Nej, det er herhenne. Okay. Godt nok, det ser forladt ud, det hus. Det er sgu da ikke et hus, det der. Okay. Det var altså til her, hvor huset lå. Okay. Den nye ejer har lavet en garage ud af det. Eller et værksted ud af det. Så huset er væk.
Så huset er der ikke. Min jagt førte mig til storebrorens hus, hvor jeg troede Mr. Tanja boede. Men det viste sig at være en blindgyde. Jeg går ned. Jeg går op efter på bare ikke. Jeg må da få en klokke. Min løn eller hvad? Nej, det er bare. Man bliver kun, man bliver. Jeg er på vej ned til den mand, som flere i landsbyen påstår er Paibun. I dag kalder han sig Mr. Tanja. Jeg koger bare lige nu. Hvor fanden fører de os hen nu? Der er ikke noget dernede. Hvis Paibun Supap han gemmer sig herude, så er det det perfekte gemmested. Det er fuldstændig umuligt at komme herud, medmindre at man har nogen, der fører en herud. Jo, der ligger der et hus der, men der er hverken skilte eller noget som helst. Hvad peger han der? Skal du prøve at fortælle dem, hvorfor jeg er her? Jeg leder efter Paibun Supap. Nej, hvor der? Nej, den har vi. Den mand, som de andre mener, ja. Ligner ham. Han bor hernede, ikke? Vi kun tjøt, han jeg jo kavlier. Min dag, vi med sig kun ni. Men det er ikke ham. Det er han her? Han jeg jo din egen. Juni. Kom bare ikke så langt nok. Han er taget ud på noget business udenfor, siger hun. Han er ikke hjemme i øjeblikket. Har hun et billede af ham, der bor her? Ja, skoen af. Okay, så skal jeg skoen af igen. Det er fint. Hvad siger hun, Grækkes? Hvorfor vi fandt Tanja? Vi vil gerne se et billede, så vi kan se, om det er den samme som Paibun, der bor her. Fordi det er der flere nede i landsbyen, der har sagt. Okay. Du kan fortælle hende, at der er en i Danmark, der leder efter ham. Det er derfor, at vi er her. Så hun slapper lidt af. Det er godt nok svært at se det her. Der er den. Og det er ham i midten. Det er ikke Paibun, det der. Jeg kan ikke se, om det er ham. Jeg kan godt se, at han ligner ham. Men jeg synes bare ikke, at næsen er helt den samme. Så er der det med håret. Jeg tror ikke, det er ham, Gregers. Hvor gerne jeg end vil have det, så er det her ikke Paibun Supap. Vi har 4,5 times kørsel tilbage til Bangkok. Og jeg er ved at komme til kort i min eftersøgning. Min allersidste mulighed er at finde Paibuns storebror, Palat. Jeg har indtil nu ikke ville ringe til broren, fordi jeg er bange for, at han vil sladre til Paibun, hvis han ved, hvor han er. Jeg kan risikere at miste muligheden for at konfrontere Paibun Supap med hans handlinger. Men tiden løber ud, og jeg tyr derfor til min allersidste mulighed. Jeg tænker bare på ham, broren der. Jeg kan ikke slippe ham helt, fordi, altså, hvis han nu ved et eller andet, ikke? Er det helt væk at prøve at ringe til ham og høre, om han vil møde os? Jeg bliver nødt til at opsøge Paibuns bror. Der er stor sandsynlighed for, at Paibun gemmer sig der. Gregers fortæller, at vi leder efter Paibun, og vi håber, at Pairat vil mødes med os for at give os informationer om Paibun. Det vil han klar på. Vil han gerne det? Det vil han godt. Han kan i aften også. Ja. Han kan i aften. Han bor oppe i Supan. Ja. De der 50-60 kilometer op nordfor. Okay. Men lad os gøre det. Og det vil han nu her. Det er nu. Det ser godt nok lidt skummelt ud derinde, synes jeg. Jeg kører derovre, holder. Fordi derovre, der kan jeg overskue pladsen. Hej.
rigtige sted, Gregers, det er jeg sikker på. Må man give ham en, må man give hånd? Er det ja, det må vi gøre. Det må vi gerne. Ja. Ja. Ja, så var det ikke. Ja, så var det ikke. Åh, oh, der ving mig. Ving, jeg glemte, du gav mig. Skal vi blive her, eller skal jeg høre, om vi går afsted hen? Jeg får så lyd. Jeg spørger, om vi vil tage med hjem til ham, til hans hjem. Ja, det vil vi give. Ja, i stedet for at stå her, meget gerne. Meget gerne, hvis han vil. Det der, det er altså Pajboen Supaps bror, og han har lige spurgt, om vi vil komme hjem og besøge ham. Det er altså vildt at tænke på, at det er en mand, jeg har jagtet så lang tids bror, der kører lige foran os, og har inviteret mig hjem i hans hjem. Det er altså lidt specielt. Når jeg kommer indenfor, vil jeg kigge efter tegn på, at Pajboen er der eller har været der. Vi begynder med at spørge storebroren, om han ved, hvor Pajboen er. Om jeg døde heller ikke. 20 år siden, da vi har mødtes. Men jeg døde heller ikke, om jeg ikke rigtig dog. Ligesom går på jer. Vi har ikke været i kontakt med hinanden. Hvad tror han, at der er blevet af? Kig kun kig på. Man gør det da ikke en gang på. ไม่ทราบครับก็อยากจะถามดูครับว่าเขาไปทำต่อคดีไว้หรือว่าเขาหายจากศูนย์อยากรู้ที่เสียที่ห้าอุ่นท้อซาโอว่าอะไรเกิดขึ้นทุกคนฟังเขาว่าrigtige grund til, at vi også leder efter ham, det er, at han er eftersøgt af Interpol. Ja. Fortæller, at han har begået seksuelt overgreb mod et mindreårigt barn i sin familie i Danmark. Han er ikke dømt for det, men han er mistænkt for det. Mistænkt for det, kan man sige. Nej. Hun lusser ikke engang i røven. Har de hjertet? Sige det dig. Vi fortæller, at familien i Danmark ikke vil have noget med Pajboen at gøre. Og ingen af de mennesker, vi har fundet i Thailand, har set ham. Hun siger, hvis han stadig var i live, så var han jo kommet tilbage til familien. Jeg har pigen over mig rigtig godt. Der er ingen af os søskende, der har hørt det her med. Man mener, at jeg må have nogen, men mener. Ikke nærmere, ja. Gør det ikke, ikke nærmere, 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 han siger, men for mig, hvis han ikke er død, så forstår jeg slet ikke, hvorfor han ikke er kommet og kontaktet mig. Nej, på hvilken vej? Hvad man lader jeg har på? Man er angivet. Ja, det tror jeg, fordi det er 5 år. Det er man skal lade jeg det bare være forbundet. Det er også det, jeg tænker. Hvor Tini, jeg kan ikke huske dig. Tini, kan ikke huske dig? Hun siger, her kendte han det sted. Det er Lutibarn. Det er Lutibarn. Men han kendte godt stedet i Lamluka. Ja. Så hvis han skulle være taget nogen sted hen, så skulle han være taget til Lamluka. Så var det rigtige sted, vi var. Ja. Vi har til syvende lidt det rigtige sted efter ham. Det lykkedes altså ikke at finde Pajboen Supap, men jeg har gjort alt, hvad jeg overhovedet kan. Hvor han præcis befinder sig, eller om han overhovedet er i live, det må stå hen i det uvisse. Efter optagelserne er Pajboen Supaps navn blevet fjernet fra Interpols hjemmeside. Vi har prøvet at finde ud af, hvorfor Pajboen ikke længere står på Interpols liste. Dansk politi fortæller, at eftersøgningen af den 68-årige mand endnu er gældende. Sagen om Pajboen Supap er altså stadig åben.